Hej, jeg vil lige vise dig et rigtig smart tricks, hvis du arbejder med muskelskeletale problemer, hvis du er massør, hvis du har patienter, som har hypertoni, problemer i muskelkæderne, muskulær asymmetri osv. Så er der et rigtig smart og nemt trick, som du kan bruge, hvor man kombinerer et akupunktur/akupressurpunkt sammen med sin manuelle terapi. Det du skal bruge, det er, at du skal bruge noget af det her acupressure crosspads. De ser sådan her ud. Og dem skal du bruge. Det er sådan en kasse her, der ligger 20 ark i. Og du kan købe dem inde på terapishop.dk. I hver ark er der sådan 8 af de her plaster. Og de koster 255 kroner. Hvis du ser den her video, så får du 25%, hvis du bruger den kode, som er nedenfor, som du kan se nu her. Det man gør, det er med de her crosspads her, der sætter man dem på et helt særligt sted i bevægeapparatet. Og det her sted, det er et sted, som kan dæmpe global hypertoni. Det er et punkt, som man bruger inden for akupunktur til at nedsætte og behandle muskulære problemer i hele kroppen. Der er jo rigtig mange, der er jo næsten 700 akupunkturpunkter, hvis det ikke er flere. Og af nogle af dem, der er der selvfølgelig nogle, der er rigtig specialiserede punkter, og af dem er der nogle helt særlige punkter, som man kalder for IP-punkter. IP står for indflydelsespunkt. Dem er der kun 8 af, og et af dem, det hedder galdeblære nummer 34. Galdeblære nummer 34, det nedsætter hypertoni, eller i hele taget overspændte muskler, eller muskulær asymmetri i hele vores bevægeapparat. Så det er altså ligegyldigt, om du har problemer i supraspinatus, trapezius, for din tennisalbue, eller skinnebensbetændelse, eller hvad det nu måtte være, så kan du bruge det her punkt. Jeg tror ikke, at punktet i sig selv er sådan et punkt, man kan bruge som standalone, men det vil være en rigtig god idé, at egentlig at sætte et af de her punkter på, på sine patienter, som kommer ind for at få massage. Punktet det ligger nede i benet, det skal jeg vise dig her lige om lidt. Det man gør, det er selvfølgelig, at man sætter sådan en plaster på her. Og det er en slags kinesiologiplaster, tapeplaster, som får vævet til at trække sig sammen ganske, ganske let, og dermed slukker for hudens proprioceptoriske nerver, og dermed så inhibiterer det ind i rygmarven. Og den inhibition, den går op i centralnervesystemet, og på en eller anden måde, så nedsætter den simpelthen musklerne sådan generelt eller globalt set. Så det er en rigtig god metode, og hvad skal man sige, at samtidig med, at man behandler sine patienter, at man så også kan sætte det her plaster på. Det vil i hvert fald gøre din terapi mere effektiv. Samtidig med det, så har man også givet patienten noget med hjem, hvilket gør også, at patienten har fokus på sit problem. Og det, man også kan bede dem om, det er, at der, hvor de har det her plaster på, der må de gerne stimulere dem med at sidde og trykke på det, når de nu kommer hjem om aftenen osv., så kan de godt behandle sig selv ved de her punkter her. Det falder ikke af i vand. De kan sagtens være i svømmehallen eller gå i bad osv. Det falder ikke af. Så det holder, og det er ret anonymt, fordi det er sådan, at hudfarvet plaster. Okay, så det du skal gøre, det er, at punktet det ikke er hernede ved caput fibula. Og det man gør, det er, at man flekterer knæet 90 grader, og så finder man caput fibula herude. Det er altid nemmest at finde caput fibula, når benet er bøjet. Lige midt oven på caput fibula bevæger du dig en fingerspredte. Jeg ved godt, at det her det er patientens fingerspredte, så der er selvfølgelig en variation, hvis man selv er meget stor, og patienten er meget lille eller omvendt. Men ellers så kan man generelt sige en fingerspredte frem og en fingerspredte ned. Der kommer ligesom et lille naturligt hul. Det ligger cirka her. Altså caput fibula, en fingerspredte frem, en fingerspredte ned. Et lille naturligt hul. Og det eneste man gør her, det er at man så tager tapen her og lægger på. Og lige der omkring tapen, så er der lige to ting her. Det her tape det består med en klistermateriale af en akrylbase. Det vil sige, at det klister godt én gang, og det må ikke være på ens egen finger. Så sørg for at ikke røre ved tapen, og så skal en af spidserne ligesom pege opad.
Det, der sker nu, det er, at i løbet af kort tid, så begynder vævet en mikroskopisk set at trække sig sammen og inhibitere det her område. Og det her, det kan man sagtens gøre bilateralt, altså også på det andet ben. Altså en fingerspredte frem og en fingerspredte ned. Og fordi tapen er så stor, så skal det punkt bare ligge inden for det her tape. Det er alt, du skal gøre, hvis du skal behandle patienter, som har muskulær hypertoni.